velkommen til, smukke mennesker. I dag, der skal vi lave en rigtig, rigtig fed challenge. Og for at det kan lade sig gøre, eller en dyst, ja, tre dyste endda. Ja. Og for at det kan lade sig gøre, så har jeg taget to dejlige mennesker med. Jeg har taget Lasse med, som er vores dommer i dag. Det er ham, der helt hårdt afgør, hvem der vinder denne her dyst. Jep, yes. Koldt og kontant. Lige præcis. Netop. Så er der mig, som jeg har taget med, som er den, jeg skal dyste imod. Og jeg vinder. Jeg tænkte, at jeg er et let offer, tænkte jeg. Selvfølgelig vinder jeg den, så derfor har jeg valgt at tage mig med. Vi har valgt at købe en lille præmie. Sådan. Det er nogle kinderæg med Minions i. Meget, meget lækker præmie. Yeah, yeah. Jeg ved ikke, om man lige skal stå der, så man kan se den. Jeg regner med, at jeg vinder dem hjem til min søn. Hjem til min søn, tænker jeg. Så det er sådan set vores challenge i dag. Og lad os så se, hvordan det går. Vi skal nok forklare nærmere, hvad det er, der skal ske, og hvad det er, vi gør. Yep. Så det kommer vi ind på. Første challenge bliver Chubby Hanky. Chubby Hanky, det består af, først og fremmest, så tager du så mange gummiduser, du kan, og bare stopper ind i kæften. Men du har samtidig tidspres, fordi du skal have tømt sådan en hel en her, ved bare at sidde og rive i servietterne. Fælede der. Og den, der først bliver færdig, vinder, og du får en lille tidsbonus fra jo flere skubbeduser, du er inde i kæften. Chubby Hanky Challenge. Go! Jeg er ret. Okay, vinder runde 1, det er så ret tydeligt, det var mig. Fordi at hun vandt med to skumfiduser, og så Kim fuldførte ikke engang sin challenge. Velkommen til Kiksens Rejse. Ja. Kiksens Rejse, den går ud på, at du har de her tre kiks, eller hvor mange du nu er. Og dem lægger du så heroppe på ansigtet, og så skal du prøve at få dem ned i munden, uden at bruge hænder og andet. Ja, det eneste hjælpemiddel, du har, det er tyngdekraften. Kiksens Rejse. Go! What? Ja! Yeah! Er det rigtigt? Jeg får jo smadret. Du gør der to til. Jeg troede seriøst, jeg ville have sådan en ret god chance. Mange igen! Ej, det mener du ikke.
Lad os høre. Igen er den totale taber, Kimi, så 2-0 til mig. Og det skulle have været 2-3 challenges, men det vil være kedeligt, hvis vi allerede har en vinder her. Så den næste challenge stiller vi op i to dele. Velkommen til OCD-lejen. Okay, den næste leg, vi skal lege, det hedder OCD-challenge. Det er, du har en masse smarties her, og dem skal du have sorteret i farver og lagt med kopper. Taber. Næste leg, den gør vi rigtig i gusten. De skal drikke det her med det hele. Det er ikke meget. Okay. Vi skal lave, vi ses på bunden også, så er det jo klart. Er du sindssygt, vi får den i maven jo. Vi havde måske tænkt lidt. Jeg skal ikke have noget af den, så ved jeg. Okay, så jeg begynder at vælge mindre, især over ved Kim, for han har været bekendt af det. Ja. Oh. Ja, det er rigtig langt, ja. Du har stadig kiks i hovedet, det var før jo 3 minutter. Er det væk nu? Der er noget galt. Ej, fuck, hvor er det klart. Det er jo det, der er sandhed. Hov, jeg har lige glemt noget. Vi skal også lige få ind, fordi Kim han sutter stadig. Ej. For helvede, YouTube. Den er ikke god. Jeg er lidt på den nu. Jeg går ud fra her, nu tager jeg hende lige den sidste, for lige at få lidt ære tilbage til New Visions. Ellers så tør jeg aldrig at battle mod mig mere, tror jeg ikke. Uha. Nå. Skal vi lige lade de være lidt? Ja, lige lad dem boble lidt, så de kan blive ordentligt gustende. Lige lad dem simre lidt. Hvor er det klamt? Hvor er det ikke grim? Ej, vel! Du prøver mig. Åh, jeg går væk med halsen. Undskyld. Der er med grin. Hvor er de bløde? Okay. De lyder, de får klam. Åh, det blev klam. Ej, hvor er det skidt nu? Ej, hvor er det virkelig skidt nu? Ej, mit ansigt! Må man bede min serviette gammel? Jo, tak. Du, hvor mange har du drukket? Jeg har bare givet op af en rifle lige nu. Kan du prøve at se mig? Hold nu kæft. Jeg får kvælme.
Du kan også få en børn som Emil. Så gør det. Ej, hvor er du sindssyg. Fuck, hold med. Du var tæsk, ikke? Hun skal tage den færdig. Ja, du skal lige drikke færdig. Jeg drikker op først. Du får mig til at grine. Ej, hvor er jeg hårdt. Jeg er sammen, nu kigger jeg væk. Jeg kigger væk i maven. Jeg kigger væk. Ej. Åh, fuck. Det er lige sådan noget mildsovs. Kim, du har tabt pladsen. Det er lige noget mildsovs. Lige sådan noget bag. Lige drik op og... I'm done. Det er værdighed. Yes. Sidste disciplin, den vandt mig, så yes, the winner is... Woohoo! Og pigerne vinder! Og så har hun jo fortjent den fornemme gave.